Så kom de derfra og kørte derpå. Nå, der var klokken. Sørens, I er fri. Skub af her. Hvad? Kommer en time for sent. Hvad laver du? Skolen. Skolen kommer i anden række. Arbejde altid først. Din lille lort! Kom, så er du nede af det brand, og så lægger du hen den punkt der. Er du stået? Ja, undskyld. 2 mere. Din svage pækker, mand. Det er så tungt. Jeg kan ikke gøre for det. Ja, du er fri der. Der er sådan små stillinger der, mand. Skrid så med dig, mand. Sådan en lille rølling. Hvad bare? Få nogle penge. Ja, jeg har tjent lidt. Må se. Så lidt, mand. Hvad fanden? Jeg kom for sent i dag. Hvorfor? Der var skole. Arbejde er fandme vigtigere end skolen. Uddannelse er da så meget vigtigere. Hold kæft, din lort. Min kind.